Jeg ved ikke, hvorfor Amdi han har tid til at skrive lul emotes i min chat, når manden ikke har uploadet en video i en måned og er ved at blive broke. Kan du lige tage dig sammen, bro? Penta, og jeg poster en video i morgen. Okay. Okay, lad mig lige cook. Nej, nej, I kan godt se. Det er ikke i orden, det der. Jeg synes, vi har grædet over det spil, søst. Det er ikke i orden, det der. Tak fordi I så med. Vi ses igen næste måned. Du kan ikke vente, eller hvad? Du kigger bussen der. Hvad? Så meget har jeg ikke set den øjne alligevel. Er det rigtigt, at LRDK vil vise hans tissemand til dig på klubben til Plot Event? What? Fuck? Hvor stiv har jeg lige været? Men er du ikke, hvor stiv han har været? Jo, men... Har du set din ting, eller hvad? Jeg er lidt tvivl nu. Jeg er ægte lidt tvivl nu. En fornøjelse, sgu da. Du skal stikke en finger i røven på mig. Du har ikke klippet neglen. Nej, selvfølgelig er det ikke det. Nu stopper det. Lad os ikke løbe. Tilløb til at så springe buk. Hvor fanden er vi da alle sammen? Kom nu, kom nu, kom. Ej, det er synd. Ej, det er synd. For at se det. Så vi har to. Morsløb fik to. Jeg donerer en krone, så tager jeg, en streg lige her. Vi tager en... Luna? Så godt. Jeg har ikke ved, at jeg er ved boller hende, efter jeg er færdig med at rulle den her. Åh nej, jeg tabte sæten. Tager jeg det her? Jeg bliver nødt til at bukke mig ned efter sæben. Nu gør jeg det her. Nu gør det. Alle lost. Så er det fordi signalet... Okay, var det lige sejt, eller hvad? Det er sådan et panoreringskamera, jeg har. Altså, der er mange gode ting. Jeg sidder og tænker på, hvad jeg skal med. For eksempel, det er dejligt, du støvsuger. Det er dejligt, du har mad. Det er dejligt, du har indre med lejlighed. Jeg tror, nummer tre ting er, at... Ja, nok. Ja, du er røvfræk. Kaninos for satan, mand. Taler... Tjøve... What the fuck? What the fuck? Hvordan må man det? Hvem, hvad? Jeg bliver sgu da ikke bandet for det der, men hvordan fanden må man det? Det der er sygt. Det er actually en stream, det der. Er det bare, så længe man ikke har nipples på? Wow, hvor er det crazy. Så længe man ikke har nipples ud, eller hvad? Bro, hvor er det sygt. Hun sidder med 8.000, drengen. Hun sidder med 8.000 viewers. Det er så sygt. Det er så sygt en verden, vi lever i. Altså, hvad laver de drenge, der sidder derinde? Strule sagde, du skulle dø, og din far er til mænd. Det lyder vildt. Det lyder rigtig vildt. Strule sagde, du skulle dø, og din far er til mænd. Nå, okay. Det lyder vildt. Det lyder rigtig vildt, det der. Jeg svæver, I er så syge til, at I er så fucking ostet i hovedet. en af mine roomies, han skulle til eksamen, han studerer jura. Så spørger censoren ham om et spørgsmål, han svarer overbevisende på det. Han aner ikke, at... Ja, bro, det er der ikke nogen, der gider at sidde og høre på. Altså, bla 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 bla, min roomie, bla bla bla, vi er ligeglade. Så kom det. Hallo, skal jeg stoppe af? Åh, lidt om her, min hørelse. Nå, Poul, vi lukker os på nu. Nå, for helvede. Ja, jeg spiller med. Et minut. Okay. Var den god? Mhm. Hvad med? Den bedste, jeg har smagt hele mit liv. Okay, det er jeg glad for at høre. Det er meget bedre end cheeseburgeren. Okay, du har med de der tops? Ja, det gør bare noget virkelig godt, den jeg anbefales. Fuck mig. Så skal jeg op på den. Mhm.
Nej, vi har kun kysset med valen to gange mere, faktisk. Ja. Jeg har så meget for meget. Ja. Har du kysset med valen? Ja, okay, jeg er da ikke den eneste i den her bil. Ja. Ja, fuck dig godt, hver en Mike! Yeah. Så ja, jeg kender dem godt. Det er min yndlingschef for nogensinde. Jeg var der først. You got a high twitch. Sorry. Det er sådan, kender ikke det der, når man søst... Når man sådan decideret trykker pisse ud, så meget du skal tilsagt i type shit. What's your network? Ja, jeg er næsten ikke ved, hvem fanden der neon er. Neon. Det er hans navn. N-E-O-N. Bro, altså, hvordan fuck skal jeg kunne vide, at det lød så... Videre. Nu går det ned. Nej! Jo. Nej! Sig til. Sig til, hvad du... Sig til, hvad du... Ej, hold. Lad mig bare sige hjælp, altså. Ej, hvor er jeg god, altså! Farmor. Oh my god. Oh. What the fuck? Con? One more short. Ja, kan jeg. Two con. Kom så, Victor. Jeg står ind efter ham. Det var også meget. Hej, lidt. Fuck, hvor jeg er alfa hen.